Det er det, vi skal gøre.
Bare lige en sidste ting. Lige kører. Hvad er det? En Madonna ting. Ja. Det er nogle mini Madonna på dig, nær på mig. Det glæder mig så til. Ja. Ja, kom indenfor og tag en plads. Velkommen tilbage efter kaffepausen. Jeg håber, I alle sammen har fået lejlighed til at tanke op og er klar til en session, hvor vi har plads til endnu mere spørgsmål og debat, der er antræk til en spændende diskussion. Så lad os uden yderligere forsinkelse komme i gang. Søren Møller har ordet og har lovet at levere kun det levende ord uden slides, og endda lovet at gøre livet kort, fordi at du kan begrænset til 10 minutter, siger du. Så uden yderligere forsinkelse, Søren Møller fra DGI. Ja, jeg synes, det var rigtig, rigtig spændende at høre de her indlæg, som der har været her. Og de har så desværre haft en vis påvirkning på det indlæg, jeg egentlig havde forberedt, jeg ville holde, men nu må jeg så se, om jeg kan skabe noget konsistens. Derfor, jeg synes, det er interessant at tage fat i den metodik, som Eigel bygger sin tankegang op omkring, nemlig at sige, at der kan være tale om funktionsnedsættelse, som kombineret med nogle barrierer påvirker
til en form for handicap, altså det, man så ikke kan gøre. Sådan forstår jeg lidt sådan til almindelig sprogbrug. Og det kan stilles over for, hvis man har en funktionsnedsættelse. Om det så er muligt at lave noget, der kompenserer, der gør, at man så har nogle muligheder. Det er jo meget sådan simpel, logisk tilgang til tingene. Og så stiller du så op og siger, at så tænker vi traditionelt i individuel støtte, eller en parallel støtte, eller nogle almene tilbud. Det er jo så også en metodik, vi kan prøve at diskutere ud fra. Og jeg opfatter ikke Eichels udsagn som værende sådan, at hvis det er sådan, nogen har et handicap, at så er det kun almene tilbud, der skal til nødvendigvis i enhver sammenhæng. Men måske mere end meget klart løftet finger for at sige, at tænk jer nu godt om at sørge for, at så meget som muligt kan klares ved hjælp af almene tilbud. Men der er jo også situationer. Altså det kan godt være svært nødvendigvis at være med i det, man inden for handicap ikke kalder raskidrætten, hvis man har meget tydeligt. Altså det kan være svært at være med at løbe en 800 meter, hvis det er sådan, at man mangler det ene ben, og ikke hedder Oscar Pretorius, for eksempel. Altså, men hvis man kan, så kan man jo. Og hvis man ikke kan, så kan man ikke, han har sagt. Det er der jo næsten nogle muligheder for. Det synes jeg egentlig giver mening at prøve at kigge i den her sammenhæng. Og når vi har haft den her diskussion i forhold til vision 25-50-75, så kan man sige, og nu har jeg lagt mærke til det, at den er åbenbart svær at sige, for der er nogen, der lander på 25-50-55 lige pludselig, ikke? Og den er, jeg kan også nemt komme til at sige forkert. Men når vi sagde 75, så er det fordi, at det er at tage munden for fuld og sige 100%. Altså dels er der nogle mennesker, som af forskellige årsager vil have sig frabedt og dyrke motion, man er i stand til at få meget godt ud af deres liv på anden vis. Og dels er der måske også nogen, vi egentlig erkender sig af, at sige, at inden for idrætten kan vi ikke nødvendigvis ramme og nå alle, det vil vi aldrig påstå, at vi kan. Men vi har sådan set en ambition om, at det gerne skal være en meget, meget stor del, som skulle kunne være med. Så jeg synes, det giver mening i den her sammenhæng. Jeg synes, det giver mening i at sige, at vi har en idrætsverden, hvor der er nogle mennesker, som kan og vil fint selv organisere deres idrætslige aktivitet. Vi har nogle mennesker, som måske egentlig gerne vil have et tilbud, hvor de kan opføre sig som kunder og kan have forventninger til hinanden og det, der foregår som kunder. Og vi har nogle mennesker, som gerne vil være med i en forening. Og vi har jo øvrigt mange mennesker, som både er selvorganiseret og opfører sig som kunder og med i en forening. Fordi det er jo ikke gensidigt udelukkende. Og så har vi det, vi kunne kalde et potentiale, altså nogen, som er forskellige årsager. Det kan være tid, det kan være identitet, det kan være kultur, det kan være barriere, som ikke er med i en idrætsforening. Og så er vi nogen, hvor man siger, jamen her er nogle problemstillinger, som det at begynde at tale om forening, det var lidt inden det er relevant. Altså det er sådan set det verdensbillede, jeg har. Så finder ud af, hvor går grænsen. Jeg vil gerne sige, at fordi man er vokset op i en familie med en anden religion, og også har et andet modersmål, og fordi at man har en anden hudfarve, det betragter jeg bestemt ikke som en barriere, der gør, at man ikke fint kan være med i almindelige tilbud. Og langt hen ad vejen handler det måske meget mere om virkeligheden at få forklaret, hvad er det, at vi i vores samfund får ud af at være med i nogle almindelige tilbud som foreningsliv. Og der er rigtig mange inden for hele inklusionsområdet, der har fundet ud af, at det der med uddannelse, det er en super god idé. Og det der med arbejde, det er en super god idé. Og der er også flere og flere af dem, der er ved at finde ud af, det her samfund, der er der noget med netværk og foreninger og sådan noget, som faktisk også er en rigtig god idé. Og vi kan konstatere, når vi laver nogle projekter, så er der også mange af dem, der godt vil være idrætsledere osv. Og for mig er det sådan, det morsomste eksempel, det er, når man kommer til Aarhus KFM og ser deres ungdomsafdeling. Og jeg tænker, der er ikke nogen, der fortæller dem, hvad det her KFM det står for. Så langt hen ad vejen, så vil jeg sige, at det med etnicitet skal vi lade være med at gøre til større problem, end det nødvendigvis er. Det er en kulturel udfordring, og det kan sagtens løses, hvis vi arbejder med det. Det er heller ikke sådan, fordi at man ikke har nogle forældre, der har gået i en forening og vokset op i en by, og man godt kan lide at høre en bestemt slags musik, og synes, det er sjovt at spille basketball på asfalt, at det nødvendigvis er en barriere, der gør, så kan det ikke være med i et almindeligt tilbud. Så er der måske en anledning til at lære dem, jamen det kan godt være, at du ikke har lyst til, at din identitet og din sammenhæng ikke godt, du synes, at den type forening, din far eller dem der, de er med i, tillærer dig. Men så skal du se her, så kan du egentlig selv finde ud af, hvordan du tager medansvar for at få tilstillet nogle muligheder, og være med til, at du kan lave et almindeligt tilbud til nogle andre. Det synes jeg bestemt, de skal. Så det synes jeg sådan set heller ikke er en problemstilling. Så, og der er meget i det der potentiale område, der handler om, hvordan vi kommunikerer det. Og jeg synes, vi skal passe rigtig meget på med, at vi ikke laver sådan et curling-samfund, hvor at det, vi har lyst til, og det, vi føler håb ved, ikke også er det sted, hvor vi løfter noget. Når det så er sagt, så mener jeg, så vil der stadig være en restgruppe. Så vil der stadigvæk være nogle mennesker, hvor vi siger, men her giver det ikke mening at kommunikere eller gøre det på en bestemt måde.
Jeg vil godt tegne, om jeg kan male et lille billede ind i jeres hoved. Jeg var for et par år siden i Bogotá, det var en uge, som var helt fantastisk forandrende i mit hoved, med flere forskellige historier. Jeg tror, jeg fortalte en af dem i går, og nu vil jeg fortælle en anden en af dem. Der havde man fundet ud af, at nu skulle man lave idræt for de hjemløse og de socialt udsatte. Og det var så et skræmmebillede på, hvordan man i hvert fald ikke skal gøre det, og vi måske virkelig har nogle folk, der er ved at bygge nogle kompetencer op i Danmark. Det er sådan også det, jeg vil sige med det. Derover der blev vi så under politiekskort og kørt ind i den del af Bogotá, hvor man bestemt ikke skal komme, hvis man ikke har politiekskortet, og ikke ligesom kender koderne i den her sammenhæng. Det var jo voldsomt at komme ind og se på, for det var alt var nedbrudt og ødelagt og beskidt. Og da der så skulle være idrætsaktiviteter for dem, så begyndte man at stille barriere op, og der kørte politibiler frem. Og så blev vi så kørt ind på en blokvogn, og på den blokvogn, der var så nogen begyndt at spille musik, nogle aerobic-instruktører, der skulle se, om folk de ville lave de samme bevægelser. Det var der så ingen, der ikke ville, fordi folk stod mere eller mindre med funktionspromiller, eller hvad nu det var for noget, og tænkte, hvad fanden foregår her? Så det er sådan et eksempel på, det glemmer jeg aldrig, jeg tænkte, det var fuldstændig grotesk, at man i den grad af de bedste vilje sådan set sætter projekt i gang, der på ingen måde har tænkt i, hvordan er det, vi laver en form for involvering af målgruppen? Hvordan er det, vi prøver at finde ud af, hvad det egentlig er, der motiverer, og hvad det er, han har sagt, der spiller, og hvad der ikke spiller. Det var et fuldstændig grotesk billede, og der blev brugt sindssygt mange penge på det, fordi at det var noget, som borgmesteren i Bogotá gerne ville have stående på sit valgprogram. Og det er det, der er farligt i den her sammenhæng. Det er, at der meget nemt bliver noget med, hvad er egentlig det smart at sige, det politisk rigtige at sige, og hvornår er det så, at vi er inde og arbejde i et eller andet maskinrum, som er relevant. Jeg vil gerne sige, at i den politiske stemmeaftale, den kan man sige meget, der var mange kommentarer på den, det var en politisk handel. Der skete det, at de store idrætsorganisationer de blev beskåret med 12 millioner kroner. Kulturministerens udspil var, at vi skulle beskæres med 75 millioner kroner. Det synes vi ikke var en god idé, for vi synes faktisk, vi bestræbes på at bruge de fleste af vores midler rigtig, rigtig godt. Der blev givet mange penge til Anti-Doping Danmark. Det skal ikke være nogen hemmelighed, mener jeg personligt. De fik 5 millioner mere, end der overhovedet er skyggen af belæg for. Men det var nogle partier, der var afgørende for flertallet, der gjorde, de fik de penge. Der er givet pænt stort beløb til Sport Event Danmark. Man kan selvfølgelig sammenligne, det kan man diskutere den her sammenhæng, men det er ud fra, at det skaber noget erhvervsfremme. Der blev ikke fundet nogen penge til det her felt, fordi dagsordenen ikke har været kørt systematisk. Der var en meget stor diskussion om kankadeidræt. Det blev lanceret meget på baggrund af, at foreningsidrætten er outdated og kørt ud af spor. Det har jeg givet min kommentar på, det mener jeg ikke. Jeg mener sådan set, at gadeidrætten er et utroligt spændende nydannelse, og i virkeligheden et andet bud på, hvordan man kan snakke og iscenesætte foreningsidræt. Det kan godt være, at det ikke skal hedde det, men det, man tager med ansvar, det ligger i den sammenhæng. Det skal vi selvfølgelig finde nogle måder at komme videre med, fordi idræt har altid været en historie om identitet, om relationer, sammenhængskraft, og det får nye udtryk. Ligeså vel som vi har adventure-idræt eller extreme sport, eller vi fik aerobic, eller man på landet begyndte at spille håndbold, så kommer der nye bølger ind, der ligesom ikke er omfattet den gamle kultur. Og det kan foreningsliv godt omsætte sig til, nyfortolke osv. Det handler om at skabe nye aktiviteter og nyudvikle sprog og foreningsbegreb. Og det er den kategori, jeg ser det i. Men jeg vil godt reservere, når det så er sagt, at der er nogle mennesker, hvor vi er nødt til at kigge på, skal vi have et individuelt tilbud, og skal vi have nogle parallelle tilbud? Meget gerne med henblik på, at hvis det er muligt, at man så kan træne i et alment tilbud. Og jeg synes, det er rigtig fint at få de her tal for, hvordan ser størrelsesforholdene ud, og vi ikke bare skal snakke om 3 millioner til ombold, men i virkeligheden også skal snakke om, nej, vi skal måske lave det der team under Danmark, eller team hele Danmark, eller en eller anden organisation, hvor vi prøver at samle nogle kompetencer. Men inspireret af det, Eichel siger, jeg tror, at vi skal tage en todel strategi, nemlig at sige, hvordan kan vi udvikle og blive skarpe på at lave individuelle tilbud og parallelle tilbud til dem, der har brug for det. Men måske også lave, og der tænker jeg lidt på, som vi har gjort i DGI, vi har jo haft en kæmpe indsats i forhold til børnehave og folkeskoler for at implementere en bevægelseskultur og en forståelse. Og der var mange af dem, vi for 15 år siden kaldte kaffepædagoger. Det sagde vi også for 10 år siden og for 5 år siden. Der er ikke så mange tilbage af dem. Så det kan også godt være, at vi skal til at kigge på, hvordan er de 139 medarbejdere i Roskilde Kommune faktisk bliver uddannet til, at de også er med til at implementere den daglige individuelle eller parallelle tilbud. Og så på den måde kan jeg begynde at se en sammenhæng mellem to indlæg, som noget med at finde ud af, hvad er egentlig perspektivet på, og hvordan bygger vi en systematik op, som jeg synes kunne være interessant. Fra DGI's side ser vi vores hovedopgave at arbejde i foreningskulturen. Når vi gerne vil snakke med de her eksperter i det, vi kan kalde individuelle og parallelle tilbud, så er det fordi, vi mener, at vi kan tilbyde et idrætspolitisk ophæng, vi kan lave nogle statsfunktioner, men vi er helt sikre på,
at netop fordi det er den type tilbud, så skal det have sin egen identitet og sin egen involvering af den målgruppen er. Men vi skal forstå og springe den kompetence i spil i forhold til de 12 milliarder, om jeg så må sige. Jeg tror, det er det, der er mit indlæg. Søren Møller. Jeg vil benytte mig af min udøvende ret som ordstyrer og kort af for spørgsmål her. Kun give ordet for en kort bemærkning ned til Dansk Handicap Idrætsforbund Søren Juhl, som har lovet at holde det kort. Men du har selvfølgelig lov til lige at komme ind med en kort bemærkning, som du også gerne ville lige før pausen. Så før vi giver ordet til Karin Nødegård, så Søren Juhl, hvis du kan tage den dernede fra. En mikrofon hernede. Tak for det. Jeg skal prøve at gøre det kort. Nu bliver vi jo bragt på banen her lige inden pausen, og jeg synes lige, jeg er nødt til at komme med et par bemærkninger hertil. Det ligger måske i DHF's formålsparagraf, at vi skal gøre os selv overflødige. Desværre har vi lang vej endnu. Jeg er enig i Ejgils betragtning om, at idrætten har en kæmpe stor inklusionspotentiale. Men hvis vi skal sikre os, at de mest funktionsnedsatte, og det gælder, tror jeg, både handicappede og andre, altså folk med psykiske lidelser og andre grupper, så er man nødt til at gøre en særlig indsats, hvis vi skal få dem med på vognen. Og det er også nødvendigt, at man har et differentieret inklusionsbegreb, for det er jo ikke sikkert, at alle kan ende med at blive højere bagt på anden hold og komme med til anførerens 30-års fødselsdag. Inklusion er i vores øjne også, at man laver særlige hold for særlige grupper i en forening. Det kan godt være, at det er den højst opnåelige grad af inklusion for nogle særlige grupper, og det er rigtig fint. Ejke nævnte også Norge. Norge er bestemt interessant. Der var der en rigsdagsbeslutning som, for nogle år siden, som betød, at man nedlagde Handicapidrætsforbundet i Norge. Det er jo en måde at tage beslutninger på, som vi nok ikke synes er ret god her i Danmark, men i øvrigt også noget, som i hvert fald har haft nogle store konsekvenser for de mest funktionsnedsatte. Så vil jeg også sige, at i Dansk Handicap Idrætsforbund, langt den største del af de nye klubber, som bliver optaget som medlem, det er ganske almindelige idrætsforeninger. Vi har rigtig mange medlemmer til fælles med Dansk Håndboldforbund, Dansk Boldspillion og alle andre specialforbund. De er blevet medlem hos os. Og det er typisk foreninger, som har et inkluderende tilbud. Det kan være enkelte medlemmer, som er inkluderet i klubben, eller det kan være, man har et særligt hold. Og lige til sidst vil jeg sige, at den nye måde, man tæller medlemmer i idrætsforeningerne nu, har betydet, at vores antal medlemmer er gået ned, fordi at netop når man inkluderes i almindelig idrætsforening, så betyder det, at man kan ikke både være registreret som håndboldspiller med et handicap, og som handicap-idrætsudøver. Og det er klart, når man i Skjern håndbold skal opgive antal medlemmer, så tæller man alle som håndboldspiller, og det er sådan set rigtig fint. For jeg tror bestemt, at de mennesker, som nu spiller håndbold i Skjern håndbold, de opfatter sig selv mere som håndboldspiller, end som handicap-idrætsudøver. Stadigvæk rigtig fint. Sidst jeg vil sige, det er, at der, hvor vi også gør en indsats, det er at sikre, at de her mennesker, som nu spiller håndbold i almindelig håndboldklub, men ikke umiddelbart kan deltage i specialforbundets stævner, så har vi et tilbud til den. Og det er meget bekendt, at der ikke er nogen specialforbund, som er i nærheden af at skulle starte turneringsvirksomhed op for mennesker med en funktionsnedsættelse. Men det har vi. Det skal være rigtig dejligt, hvis nogle af specialforbundene også begynder at komme på banen, hvad det angår. Tak for ordet. Så blev det Karin Nødgaards uretfærdige lod at samle op og have replik på så mange forskellige indlæg og en så stor og bred sammensat gruppe af udsatte og handicappede, at jeg kun under hende det bedste. Men 10 minutter til en replik fra Karin Nødgaard. Ja, jamen det skal jeg nok prøve på. Jamen jeg har prøvet at sidde og grifte lidt ned, og udover at jeg er idrætspolitisk ordfører for Dansk Folkeparti, så er jeg faktisk også socialordfører. Og det gør jo, at jeg har jo haft den fornøjelse at sidde med til blandt andet det, der hedder satspuljeforhandlinger, som der er blevet stukket en hel del til i dag, kan jeg høre.
Den vil jeg nok komme ind på, eller den vil jeg komme ind på om lidt. Men det første, jeg egentlig vil tage udgangspunkt i, det var, at den titel, som jeg fik udstukket, det var, hvem tager hånd om de udsatte grupper. Og da jeg sad og læste den, så tænkte jeg, jamen det skal vi jo alle sammen gøre. Og det skal vi gøre fra hver vores platform, på hver vores måde, med hver vores kompetencer. Og det er jo sådan set også det, jeg lytter mig frem til, at dem, der har holdt oplæg nu, at det er også det, de egentlig gør. Der er mange, mange flere end os, der egentlig er til stede. For der er jo alle dem, der egentlig er etableret i noget. Det kan være Ombold, der egentlig er etableret. Det kan være projekt udenfor, som også laver noget. Det kan være DGI, det kan være DIF. Det kan være fra politisk hold. Og det er jo der, hvor man kan sige, at jeg i hvert fald har min bredeste erfaring. Men jeg vil så også sige, at når vi taler om udsatte grupper, så synes jeg, det er så utroligt vigtigt, at vi holder fast i. Også lidt af det, vi har hørt nu, ikke, det er, at udsatte er jo ikke bare en udsatte gruppe. Altså, de er jo lige så forskellige som individer, som alle andre, der ikke normalt vil opfatte sig som udsatte, eller som handicappede, eller som misbrugere. Nogle har nævnt noget omkring etnicitet osv. Det kan også være børn, der vokser op i misbrugshjem, som man jo også kunne tale om at være udsatte. Noget af det, som jeg måske har manglet lidt i forhold til det her, det har været noget omkring forebyggelsen. Altså, hvordan har man en ting, så man kan forebygge, så vi måske ikke står ind, jeg skal have sådan en diskussion omkring det, med hvordan vi sikrer idrætten i forhold til udsatte grupper, men egentlig siger, at det skal bare være idræt for alle. Fokus på hele børneområdet omkring udsatte og sårbare børn. Det har vi nok ikke hørt så meget, det kunne have været interessant, hvis man havde haft et ekstra indlæg omkring det. Omkring det politiske, der kan jeg huske, at for nogle år siden, der lavede vi jo det, der hed Breddeidrætsudvalget. Vi nedsatte, og der blev lavet faktisk et rigtig godt stykke arbejde. Og det havde jo også nogle tanker omkring, hvordan man kunne inkludere på mange forskellige måder, og også inkludere mange forskellige befolkningsgrupper. Den har der så været arbejdet med for min side af, så synes jeg måske egentlig, den ligger lidt for meget i dvale. Jeg kunne godt tænke mig, at man arbejdede noget mere videre med nogle af de tanker, der kom frem dengang. Og det store problem er jo tit, at når vi laver sådan nogle ting, så må der aldrig være penge involveret. Der er aldrig penge, der kan følge med. Og det er jo også det, jeg kan høre lidt også, når Martin snakker om, at det er for lidt, der bliver afsat. Og vi havde lige en lille hurtig ordveksling, da vi gik ind. Altså at det der med, at vi har jo problemer med faktisk at skaffe midlerne. Og i den forbindelse, så kan jeg netop sige det omkring satspuljen. For satspuljen er absolut ikke det, som vi så et billede af en julemand med kane, der kom med gaver en gang om året. Altså nu har jeg været socialordfører i snart 4 år, og jeg må ærligt indrømme, jeg har aldrig oplevet det som en julemand, når man kom i hvad november, måske slut oktober, og sagde, hvad man havde fundet ud af, hvad man ville bevilge midler til på satspuljen. Det kan godt være, at det var sådan i tidernes morgen, da man etablerede satspuljen, men sådan er det absolut ikke mere. For det er faktisk sådan, at når man så bevilger midler, så mange af dem, der faktisk får midler, de er måske ikke engang helt tilfredse, for de faktisk får mindre end det, de havde regnet med at få. Og lige sådan dem, der så slet ikke får noget, de bliver frygteligt skuffet. Så det er absolut ikke sådan en opfattelse, jeg har af at sidde med ved satspuljeforhandlingerne. Og i forbindelse med sådan nogle forhandlinger, der er det jo, at det er jo samtlige partier på nær et, der sidder ved de forhandlinger, og vi skal jo være enige. Og derfor er det jo også, at man samtidig kan se, at der er nogle ting, som man måske meget gerne som repræsentant for et politisk parti gerne vil have prioriteret noget højere, men det har man ikke kunne få igennem. Og sådan er det jo. Og på samme måde vil jeg også sige i forhold til stemmeaftalingen, som Søren Møller jo så siger et eller andet med, at det er en politisk handel. Ja, det er det måske nok, men jeg vil sige, for idrættens skyld, så tror jeg faktisk, det er bedst, at det bliver en enighed mellem mange partier, i stedet for, at vi havde set, at vi havde lavet en stemmeaftale med kun få partier på Christiansborg. Fordi det vil give en utrolig uro, tror jeg, i forhold til idrætslivet, i forhold til, hvordan kunne man opnå den der stabilitet, i forhold til, hvordan ens fremtidsudsigter er. Selvom jeg ved godt, at når vi så snakker satspuljemidler, så er det de her puljemidler. Dansk Folkeparti har jo hele vejen igennem sagt, at vi faktisk er utilfredse med, hvordan den er konstrueret. Vi synes netop, det er en meget sårbar pulje. Vi har adskillige gange haft debatter i Folketinget om det, hvor vi har indkaldt finansministeren, fordi det er jo ham, som sidder som bossen og sidder på kassen. Men der er bare ikke bred politisk enighed om, at vi skal lave den helt om. Nu er der så kommet nogle nye meldinger i forhold til, hvordan det måske kan skrues sammen. Og det er jo så spændende at se. For så kunne det være netop, at når Martin fra Ombold siger, at det er 11. år med satspuljemidler, så kunne det være, at man kunne sige, så kunne det være, at det enten bliver ingen
år fremover, eller at det bliver en permanent bevilling. Og så kan man jo sige, hvad er foretrækket? Det ved jeg selvfølgelig godt, hvad Ombold vil sige. Jeg vil bare sige, at det er bare sårbart i forhold til, hvis der er nogle andre og nye gode initiativer, man gerne vil prioritere. Og det har ikke noget med Ombold at gøre, fordi jeg synes, det er et fantastisk projekt, og det ved I også godt, og jeg har også selv haft fornøjelsen af at spille. Første år, der vandt vi stort, og andet år fik vi øretæv, simularmetæv, er det ikke sådan, det hedder, da vi skulle spille en gruppe af kvindelige MF'er mod de hjemløse. Det, jeg synes, der er utrolig vigtigt, og som man måske lidt får en fornemmelse af, nogle af indlæggene her i hvert fald, det er det der med, at det skal enten være altså noget for de udsatte, og så skal det ikke være. Altså, og der mener jeg, at netop som jeg sagde indledningsvis, at udsattegruppen er så mange arter, der er så mange forskellige typer af individer, alt efter hvad det er, der har gjort, man nu i livet er blevet udsat. Og derfor så synes jeg netop, at det må være det, man må have fokus på, at man skal sørge for, at der er idrætstilbud til alle. Jeg sad en dag med en politisk kollega, som sagde, det kan da ikke være så svært, det der bare at smide nogle bolde ud, det gør man mange andre steder i verden, for eksempel hvis nogen skulle spille fodbold. Så prøvede jeg at indlede en dialog med vedkommende, jeg kan godt se, det var ikke så nyttigt, for jeg sagde, men det er jo ikke det, det drejer sig om, fordi det her, det drejer sig jo ikke bare om at få fodbold, det drejer sig om alt det andet, der har gjort, at man nu er blevet udsat på den ene eller anden måde. Når jeg snakker forebyggelse, så er det en ting, men hvis vi er nået dertil, hvor man er blevet måske kategoriseret som udsat, man selv er klar over, at man er ude i nogle problemer, jamen så er der så mange andre sociale ting, faktorer, som der skal kigges på, og det skal man jo så selvfølgelig have med. Og det var jo også noget af det, som jeg kunne se, at Arkel Jespersen var inde på i forhold til budskaber, det der med idræt er svaret, men ikke på alt. Og det synes jeg netop er så vigtigt, for så meget glæde vi alle sammen egentlig kan have idrætten, så ved vi også, at når vi er færdige for eksempel med idrætsaktiviteten, så er der jo forskel på, om man går hjem til børn og til mand og har haft en rigtig god fornøjelse med sine venner osv., eller man går hjem til flasken, der står og måske er halvfyldt, og om lidt så er den tom. Og derfor så synes jeg jo faktisk, at der er nogle rigtig spændende ting at arbejde videre med, både fra politisk hold, men i særdeleshed også for mange af de organisationer, som virkelig er der på banen lige nu. Så har jeg også tænkt mig lige i forhold til de frivillige indsats, som der måske heller ikke har været så meget på dagsordenen nu her. Men der synes jeg jo også, at det er så utroligt vigtigt, at vi stadigvæk fokuserer på, hvor meget det betyder, at vi har nogle mennesker, der er egen fri vilje og et godt hjerte faktisk involverer sig i nogle områder for, at andre kan få en bedre tilværelse. Det synes jeg, vi skal have meget mere fokus på. Der er fokus, men jeg synes stadigvæk ikke, det er nok. Jeg synes også, at vi skal være opmærksomme på, at når vi har områder, som vi gerne vil have øget opmærksomhed på, så er der jo også en vis sårbarhed i det i forhold til dem, vi kalder for ildsjælen. Jeg ved godt, det måske er lidt et fortærsket udtryk, men alligevel, mange ting bliver utrolig sårbart, hvis sådan en ildsjæl forsvinder. Jeg har nogle omgange været med ud til det, der hedder Get to Sport, og har oplevet det, hvordan det faktisk er ildsjæl, der bærer det. Og min store frygt kan være, at hvis sådan en person eller en lille persongruppe, de forsvinder, så har vi nogle store udfordringer. Og derfor er det selvfølgelig vigtigt, at man har fokus på det, at hvis ildsjælen ligesom falder fra af forskellige årsager, så skal der være nogle andre til at tage over. Og der håber jeg selvfølgelig, at sådan noget som altså man kunne sige DGI især måske med deres erfaringer kan være medspiller på det her område. Og der noterede jeg mig lige også noget af det, som Søren sagde, som noget af det sidste. Det der med at samle kompetencerne, og hvordan kan vi sikre, at der er tilbud, også de parallelle tilbud og sådan noget. Og det synes jeg jo sådan set er en håndsrækning til mange af dem, som har givet indspark til debatten, både i dag, men også sådan generelt, både når man som politiker har møder med folk og er ude og er aktiv sammen med nogle af de her grupper, men selvfølgelig også i den almindelige mediedebat. Jeg kan se, du ikke vil have, jeg skal sige mere nu, så det lader jeg men der var mange ting, jeg kunne have kommenteret videre på, men det... Du får chancen sikkert, når vi får tid til spørgsmålene her. Nu må du meget gerne sætte dig ned for enden her ved siden af, og så vil jeg invitere de øvrige oplægsholder op og sætte sig ved bordet. Søren. Sådan der. Heikel her. Og egentlig give ordet frit, eller spørgsmålet fri. Husk lige at holde dem korte, fordi der er sikkert mange, der rigtig gerne vil spørge, og der er også en hel masse interessant at spørge til. Det var i hvert fald indtrykket fra før kaffepausen. Fik I druknet jeres spørgsmål? Alt sammen.
Ellers vil jeg gerne starte i hvert fald. Martin, hvad har du hørt her, efter du fik lov at starte som den første oplægsholder, og hvordan stiller det dig til mode i forhold til, hvad især Søren og Karin giver udtryk for idrætsorganisationen, altså den politiske realitets opfattelse på området? Jeg synes, det var dejligt at høre Søren. Altså ligesom sådan melde sådan, sådan, hvad jeg synes var rimelig klart ud i forhold til, at at udsatte og hjemløse rent faktisk er en gruppe, som man ikke bare kan inkludere. Fordi det har lidt været vores problem, når vi har snakket, som jeg også nævnte i de oplæg med politikere sådan generelt, så har der været en holdning til, at fordi, som vi har snakket om, udsat begrebet dækker over så mange ting, så der er meget lidt viden om. Altså, der er måske nogle udsat, som godt kan spille i foreninger. Altså, hvis det er unge i Vollsmose, eller hvad ved jeg. Men at der er en erkendelse af, at der er altså en gruppe, og hvis vi kan sige, som har brug for et parallelt tilbud. Og i forhold til det, Karin Nødegård siger, så vil jeg sige, at jeg er da fuldstændig enig, og det er jo lige præcis den principielle diskussion, vi skal have. Er udsat idræt for udsatte vigtigt? Fordi meningen med satspuljen er, at de gode resultater på et eller andet sted skal forankres. Det er ikke en pulje, der bare skal køre ud i det uendelige. Så må vi jo have en principiel diskussion, om det er samfundets ansvar og vores allesammens ansvar, at der er idræt for den her målgruppe eller ikke. Og så handler det ikke om, at Ombold får 3 millioner, fordi det er egentlig ikke, det var i hvert fald ikke meningen med mit oplæg. Det er, at Ombold, Idræt for Sindslidende, Dansk Værstedsidræt, der er sikkert også mange andre, jeg har glemt, som har nogle projekter, som har potentiale til at løfte det her område. Altså, at der findes nogle permanente støttestrukturer til det. Så jeg giver dig helt ret. Altså, det kan ikke være rigtigt, det bliver med at fortsætte på den måde, fordi 11 år, det er altså... Det er jo ikke det, der er meningen med satspuljen eller... Nu taler du om permanente støttestrukturer, og så kan man med stemmeaftalen i hånden, som du også var kort inde på, Søren, kigge på den og sige, jamen nu er det udsatte jo blevet skrevet ind her, og så er der vel en rimelig stor permanent støttestruktur, som hedder tipsmidlerne til idrætten, som så også åbenbart indbefatter de udsatte. Men hører jeg dig sige, Søren, i dit oplæg, at... Idræt for udsatte har ikke lige så sexet og politisk godt forbundet en repræsentation som visse andre dele af idrætten, så den er måske sådan lidt blevet skrevet ind, uden at man nogen har taget den til indtægt. Jamen, der er ingen tvivl om, at i de der formuleringer der ligger der 47 forskellige fortolkninger. Det tror jeg sådan ikke, der er nogen som helst tvivl om, det er alt efter, hvem der bliver spurgt. Men for os ligger der det, at vi synes, vi har et ansvar over for det, men ikke et ansvar for det. Altså, vi kan ikke bære den opgave bare ind i vores budgetter nu. Så er der en masse andre ting, som vi egentlig også synes er en meget vigtig opgave, som vi skal bære væk. Så vores udgangspunkt er at sige, at vi synes faktisk, at vi skal prøve at finde ud af, hvordan er det, vi kan gå til Kulturministeriet. Der er sat nogle satsmidler af nu her til Kulturministeriet. Hvordan går socialministeren og siger, skal vi ikke lave en langsigtet struktur for, hvordan man på det socialpolitiske område begynder at udvikle noget indsigt, noget viden af, hvordan det her fungerer, og vi har nogen individuelle og parallelle tilbud til de allertungeste grupper, for det kan vi ikke bare inkludere, men vi skal have det perspektiv at se, hvor, og prøve at finde ud af, hvad er det i virkeligheden der, altså hvor lidt kan vi nøjes med at lave i parallelle tilbud og funktionelle en-til-en tilbud i forhold til i virkeligheden tænke i det, som Eichel siger, nemlig at det helt store perspektiv, der ligger sådan set over i at kvalificere de 12 milliarder, der bliver brugt. Ikke, vi vil ikke have dem, vi vil kvalificere de 12 milliarder, der bliver brugt, om jeg så må sige. Så som det er lige nu, er der ikke penge til socialt udsatte i DGI? Det er der som sådan ikke. Altså, vi bruger vores budget fuldt ud. Det, jeg vil sige, men der er noget silo-ting. Nu tager jeg et eksempel, som nu kom handicapidrætten op, og jeg skal ikke forholde dem til, at de skal nedlægges eller ej. Men jeg synes faktisk, at alle de regionale konsulenter skulle rykke ind på vores landsdelskontor. Fordi at der er nogle siloer. Jeg tror sådan set, at vi allerede der kunne begynde at finde ud af, hvordan kan vi bedre håndtere overgangen imellem specialtilbud og almindelige tilbud, og hvordan bliver vi klogere på hinanden. Der er sådan set ingen grund til, at de sidder på et kommunekontor. Altså, nu skærer det meget firkant op, ikke også? Men bare det, at man rykker nogle ting sammen. Det er også derfor at sige, at vi vil gerne tage et medansvar her, fordi hvis vi skal lave en landsorganisation for det her felt, så er det måske en pointe, at vi laver et ophæng, således at vi sætter altså nogle af de andre udviklingsafdelinger, vi har osv. Men jeg tror, at det er vigtigt, vi har også fundet ud af, at hvis vi skal kunne noget, så må vi lave noget, der hedder DG Underground på streetområdet, ikke også? Fordi der er nogle ting, som er specielle. På samme måde kunne det også være, hvis det skal hedde Ombold, fordi at det er Ombold, ikke også? Men der er en pointe i,
at man har et ophæng, og vi har en dialog, og vi holder nogle konferencer, og vi sætter til diskussion, og man arbejder sammen, også nogle gange med folk, der laver noget for senioridrætten eller for nogle andre. Der ligger simpelthen synergi i det, som jeg synes er interessant. Ja. Så det handler for mig også om at få lavet nogle kompetencemiljøer rundt omkring Danmark, hvor at man lærer hinanden, mm-hmm. i stedet for at man har de her strukturelle barriere. Ja. Og der ser jeg simpelthen et potentiale. Når det så er sagt, så mener jeg lige præcis det, der ligger omkring værestedsidræt. Der mener jeg, at vi skal ind og finde en permanent finansiering til at få en struktur. Tak. Karin Nødgaard, jeg sender den over til dig, men du får den lige med et spørgsmål. Jeg ved, som politiker kan du svare på to ting med et spørgsmål. Jeg er kvinde. Og kvinde, så kan du svare på flere ting. Det er ikke en politiker. Hvad siger du til, når du hører Søren Møller sige, at der egentlig ikke er penge til socialt udsatte i DGI? Jeg tvivler på, at Danmarks Idrætsforbund eller Handicapidrætten eller Firmaidrætten siger, at de kan finde pengene lettere, end DGI kan. Mm. I har også skrevet under på en stemmeaftale, hvor Foreningsidrætten er forpligtet til at tage sig af de her socialt udsatte, men altså uden at gøre det med økonomi til det. Mm. Jamen, nu sidder jeg lige ved siden af Søren, så det er selvfølgelig lidt farligt at sige det. Jeg tror som egentlig godt, at DGI kan finde midlerne til det. Men det er et spørgsmål om at prioritere nogle ting. Men jeg vil så også sige, at jeg synes, det tror jeg også, jeg sagde næsten som afslutning, jeg synes, det er rigtig fint, at Søren nu kommer med en håndstrækning i forhold til, at man skal indgå noget dialog, man skal lave noget omkring nogle kompetence, hvad skal man sige, miljøer, var det ikke det udtryk, du brugte? Det synes jeg også lyder rigtig fint. Jeg tror bare, det er utrolig vigtigt, at vi husker, og det var også noget af det, vi drøftede meget, da vi lavede stemmeaftalen omkring de her sigtelinjer, vi skulle have med. Og det er jo noget, vi skal starte nogle forhandlinger om nu her i starten af december, hvor vi indleder i hvert fald dialogen omkring det, hvordan vi kan arbejde videre med det. Men der er det jo, som jeg også sagde i min replik heroppe, at for mig er det stadigvæk vigtigt, at vi har noget, der måske ikke bare lige er forankret i noget af det, vi er vant til. Altså vi også sikrer for eksempel, at Ombold har deres eget, hvad skal man sige, felt. De har nogle kompetencer der, hvor man ved, at den målgruppe, som man nu engang har, de vil ikke kunne rummes et andet sted, uden de måske endda bliver endnu mere sårbare, at de bliver ramt mere. Martin giver eksempel med, at hvis han kommer hen i klubben med sin søn, og der så sidder en der med sin, hvad var det, du kaldte den, funktionspromille. Det er jo ikke et særligt godt signal at sende til mindre børn måske, og forældre har det dårligt med det. Så vil ham, der kommer med funktionspromille, jo føle sig endnu mere udsat i princippet, end han var, da han kom derhen. Og der er jeg så siger, jamen så kan det godt være, at han skal have lov til at have sin funktionspromille netop et eller andet sted, hvor man laver sine aktiviteter, var det Sundholm, du havde noget fra, nogle billeder og så videre. Ikke? Og det er der, jeg bare siger, at vi skal passe på, at vi ikke bliver sådan tilbøjelige til at sige, jamen så skal det bare grupperes her, og så skal vi have det ind, og så skal det sørge med at ligge i et regi af for eksempel DIF eller DGI eller et eller andet andet. Tak. Jeg ved, vi har et spørgsmål fra salen her. Fra Game, og mit spørgsmål går meget i forlængelse af det, Trygve lige spurgte om, nemlig, hvordan skal vi sikre, at de sociale aspekter bliver varetaget i idrætten? Og der kunne man have håbet, at politikerne ville fastholde DIF-DGI på de her sociale aspekter. Det var ikke det, jeg helt hørte i Karins svar. Jeg hørte noget med de sigtelinjerne i stemmeaftalen. Og der skal jeg bare lige forstå det helt rigtigt. De sigtelinjer, som man har beskrevet, skal både varetage matchfixing, doping, gadeidræt og så det sociale, og man har afsat under 0,5% af det budget, man bruger på idræt. Er det dem, der skal varetage de her sociale opgaver, vil jeg gerne have svar på. Ja, men altså, igen, så kan man jo så sige, skulle vi hellere have ladt være med at lave noget, der hedder sigtelinjer. Jeg synes faktisk, at noget af det, som vi havde en rigtig god dialog om, da vi lavede stemmeaftalen, det var, at vi skulle have fokus på det, der hed udsat idræt også. Og jeg skal jo ikke i dag nu at sidde på 8 partiers vegne og sige præcis, hvad det bliver. Vi har valgt at fokusere på nogle områder. Vi ved godt, at der er også nogen, der ikke har sagt så meget, fordi de måske føler, at de er blevet sådan ret godt behandlet, og nogen, de er meget, meget utilfredse. Det er nok nogen, der slet ikke er til stede her, for det er en helt anden idrætsgruppe, kan man sige. Men det er bare vigtigt, at vi har fokus på det. Når jeg sidder til satspuljeforhandlinger, så er noget af det første, jeg har på min dosmerseddel, det er faktisk det, der hedder udsat idrætten. Det fik vi så afsat nogle midler til, og vi har også lige talt om, det er jo ikke herregårde, der kommer på. Men trods alt er det midler, der kan finde en bred politisk enighed om, og sådan er det, man nu engang må agere inden for det politiske spillerum. Og så vil jeg så sige, som jeg sagde, satspuljen, det er en sårbar pulje. Det er derfor, der er så meget debat om, hvordan skal den egentlig se ud fremover.
Vi har hørt, at der er kommet nogle meldinger fra Finansministeriet om, at den skal ændres. Bliver den ændret? Hvordan kommer det til at være? Men netop fordi, ellers så ender det med, at vi får mange udmeldinger, og det får vi jo allerede, ligesom Martin siger, 11 år satspuljemidler. For folk kan ikke gå ud og finde den forankring, som der egentlig var tanken, man skulle kunne gøre efter nogle få år. Hvis det var, at der var en bundløs kasse, så ville det jo være fint, at vi havde mange, mange flere midler, men det er bare problematisk. Altså, det er det. Tak, og Søren for en kort bemærkning. Altså for det første, så har jeg lært, at spillet om penge, det holder aldrig op. Så det der med, hvordan man får finansieret, hvordan man argumenterer for det, det skal vi jo konstant arbejde med, og det gør vi alle sammen. Og det er jo ikke fordi, at der nu er lavet en politisk stemmeaftale, men så ikke på et eller andet tidspunkt kommer en ny om 4-5 år. Så diskussionen om, hvad det vi skal bruge de midler, altså dels, hvad er det, man skal bruge offentlige besluttede midler til, og hvordan skaffer man sig sponsering og finansiering og egenbetaling osv., det er sådan set, det er jo et felt, vi må arbejde med, og det vil Simon lige så meget som mig, for han er nemlig rigtig, rigtig god til. Og det bliver bare nødt til at være god til i den her sektor. Nødt til at finde ud af, hvad er det, vi gør, og hvorfor i den her sammenhæng. Og der skal jeg så helt sikkert sige, der synes jeg, det er interessant, det Eichel tager frem og siger, at vi skal være meget opmærksom på, at det kan godt være, at der er nogle ting, hvor vi specifikt siger, at det her det er en social opgave, som vi har beskrevet, og vi dedikerer nogle midler til. Men det er faktisk også rigtig vigtigt at have stort fokus på, at nogle gange så løser man også nogle opgaver bedre ved rent faktisk ikke at gøre det specifikke, men ved at sørge for, at der er en høj grad af rummelighed. Og den overgang, det er den, vi skal altså derfor synes jeg, det er interessant at kigge på, han har sagt på begge dele og sige, jamen, hvor er det, overgangen ligger? Og hvordan bliver vi bedre til ligesom at finde ud af, hvor er det, vi skal være specifikke, og hvor er det, vi skal arbejde med rummelighed? Det er for mig sådan en væsentlig udgave i det, vi har med at gøre. Og så mener jeg, at det som vi vil gøre, altså Landsforeningen og Væresteder og Ombold, altså vi har snakket med kulturministeren, og vi tager et møde med socialministeren, og vi synes, der skal laves for en periode en eller anden permanent finansiering af en central instans, der har forstand på, hvad der sker. Men vi skal også have kommuner på banen. Der sidder forhåbentlig nogen fra kommuner her, der også kunne se en idé i, jamen, hvordan er det faciliteter og væresteder og de mennesker, der arbejder inden for socialpsykiatrien og hvad nu de ellers sidder i de sociale kategorier, begynder at få en bevidsthed om, at her er et socialpædagogisk redskab, som vi kan være med til at hjælpe dem til at bruge. Og så kan jeg sige, og der ser jeg jo den parallelitet om, at kommunen kan med til at finansiere. Det kan også godt være, at vi skal arbejde med indtægtsdækket virksomhed. Vi har lavet en kæmpe indsats på at udvikle evnen til at kunne arbejde med bevægelse i folkeskolen. Og det er i det store hele brugerfinansieret af skole, har sagt, den kompetence og det den setup, der er i det i her, den kan vi simpelthen godt bruge, og den vil vi gerne betale for. Den er kvalificeret. Så det har været noget, vi har selv. Altså det er fordi, vi har et basisapparat af en stor organisation, så kan vi lige pludselig lave sådan noget. Og der står jo øvrigt en, der hedder Max heroppe og får en pris for, at han har fået en masse lærere til at lege på en helt fantastisk måde. I det der koncept, det har skolerne sådan set selv betalt for. Tak, Søren Møller. Så det kan vi også gøre her. Og en endnu kortere bemærkning, Eichel. Ja, altså jeg synes, det er vigtigt at med den her proportionssans, og derfor tænker jeg, at når der snakkes særlige midler, hvad det er puljemidler eller hvad det er, så er det marginalmidler, vi taler om. Og det jeg forestiller mig, det er, at man i langt højere grad får blikket ind i forhold til kommunerne, og det er derfor, jeg nævnte det her eksempel med sociale tilbud til mennesker med psykiske vanskeligheder, som løber op i de her 12 milliarder. Så der taler vi om prioriteringer også i kommunen i forhold til, at der skal selvfølgelig stadigvæk være ansatte i forhold til de her sociale tilbud, men kunne man ikke i forhold til idrætten lokalt, og der er det jo sådan, at foreninger i Dansk Arbejderidrætsforbund også tilstræber at få kommunerne i tale. Ikke? Så jeg ser, når vi snakker psykisk sårbare, så ser jeg kommunerne og de lokale foreninger, som er det helt centrale, man skal fokusere på. Og så er det fint, at man på landsplan, kan man sige, har nogle marginale midler, man kan bruge sådan i mere signalværdi sammenhæng i forhold til, hvad det er, man gerne vil prioritere. Men det er kommunerne og den lokale idræt, som er de helt centrale spillere, efter min opfattelse. Tak, Rachel. Og så var der et spørgsmål nede bag os. Altså. Ja. Den var på her. Hej, Kasper igen fra DIF. Vi har på konferencen snakket meget om en aktør, som skulle tage større samfundsmæssigt ansvar. Fitnessbranchen har haft ekstrem taletid, og de er ikke til stede her. Prøv lige at lægge mærke til det. Det er faktisk en vigtig pointe, fordi de vil præcis ikke kunne levere det, som foreningerne gør. De vil ikke sidde og redde hverken hjemløse. Måske vil de sponsorere det for at få en god branding-effekt, og fred være med det. Måske skulle vi gå til dem for at finde nogle fondsmidler der. Men foreningerne kan noget her, som er ganske unikt. Og jeg tror, vi skal vælge den vej, som Eichel peger på.
Vi skal simpelthen se på, hvor gode vores foreninger er. Begynde at dokumentere det også, for det sker jo derude hver eneste gang. Vi har fodboldklubber, svømmeklubber, gymnastikforeninger, alt muligt andet ude i vores lokalsamfund, som gør det i forvejen. Og det skal vi være bevidste om. Og vi skal ikke kalde det en social indsats, alt muligt andet. Vi skal bare være bevidste om det og pisse stolte over det. Og så har vi nogle specifikke målgrupper, blandt andet DIF, som er rigtig svære. Vi har et soldaterprojekt, som har kørt skide godt, men som selvfølgelig også er finansieret med henblik på at pege på os selv, som se, hvor vi er gode til at inkludere soldater, der kommer hjem med et halvt ben for lidt. Forstår I? Altså, der er den der grænsedragning mellem, hvem vi skal finansiere som projektmidler, finansiere målrettet, og så dem vi bare gør et kæmpestort arbejde for i form af dem, der brænder igennem ildsjælen derude lokalt. Dem skal vi måske være bedre til at værne om. Og er de der et spørgsmål? Ja. De der projektkulturer, som vi så har tilbage, projektmidlerne, hvad skal vi så stille op med dem, sådan rent idrætspolitisk? Skal vi køre puljeansøgninger fra nu af, eller skal vi generelt bare søge efter mere idræt om flere penge generelt set til vores almindelige aktiviteter? Det er til Eikel og til Søren. Hvem er jeg vil tage den? Du starter, ikke? Nej, gør du det. Ja, okay. Så er det bare bagefter. Jamen, jeg er meget på linje med det, du siger, Kasper, men jeg tror alligevel, altså sådan er det, når man skal drive en organisation, man er nødt til at finde ud af, hvordan man skiller dagsordenen op. Og jeg synes, det er interessant, og det er en diskussion, vi også skal have omkring de, for jeg synes også, at arbejde i drænden, det er at finde ud af, hvis vi bruger Eikels sådan systematik, og vi siger, at vi ved godt, at der er nogen, der har nogle funktionsnedsættelser, og der kan være nogle barriere. Og kan vi bruge den til at finde ud af, hvor er det, vi skal, i hvilket omfang skal vi køre en specifik dagsorden, og så blive skarp på at evaluere på og gøre den tydelig. Og nogle gange skal vi også finde en ekstern finansiering til den. Og hvad er det så, det vi skal sørge for at skabe generelt rummelighed? Jeg synes, den diskussion kan være der. Jeg synes, det er egentlig interessant at prøve at diskutere på tværs af de her organisationer, og også af Handicapforbundet og Arbejdeidrætten. Simpelthen, det kan godt være, at vi skulle lave en konference om det. Det ændrer ikke ved, at vi nu tager konkret initiativ, for det er vi sådan set lovet hinanden, at vi gør i forhold til de to ministerer. Men det er interessant at prøve at se, hvordan kan vi bryde nogle sidelår ned, og så finde ud af at få noget erfaringsudvikling, netop med henblik på at respektere den der overgang mellem parallelle tilbud, og så skabe en almindelig rummelighed. Altså det er en fin overskrift at blive klogere på, synes jeg. Ja. Men man er nødt til at lave en dagsorden på det. Og så var det svar nok, Eikel, også for dig, eller vil du have på? Ja, lige kort, altså... Altså, det bliver meget kort. Jeg er helt enig i det, Kasper er inde på, at vi må se på den eksisterende idræt. Og der er det jo trods alt tankevækkende, fordi det er jo ikke det, der har været sådan i fokus, når vi drøfter de her ting. Det er tankevækkende, at der er 250.000 mennesker mellem 16 og 64 år, som faktisk og som har funktionsnedsættelser, men som er med i foreningsidræt. De er også meget aktive ind i forhold til fitness og på egen hånd osv., men nu er det foreningsverden, vi drøfter lige nu. Så derfor kan man sige, kunne man jo starte med at spørge om, hvordan er det muligt, at der er en 250.000, som på en eller anden måde har en funktionsnedsættelse, den kan være større eller mindre, naturligvis, som kan være med. Så når vi får en fornemmelse af, hvordan det kan være, så kan det jo være, at vi kan så få de sidste 100-200.000 med, sådan der på et tidspunkt kan være ligelig repræsentation af de her forskellige grupper. Ikke? Så, tak, så lad os tage udgangspunkt i den eksisterende idræt og de muligheder, der ligger der. Ja, og sidste bemærkning i den her session får du lov at have, Martin. Ja. Karin, du har ret. Satspuljemidlerne, de er presset. Og det er ikke en uudtømmelig brønd. Og Søren, du har også ret, jamen I oplever også en nedgang i de midler, I har tilført. Og hvor de skal komme fra, ved jeg ikke. Så derfor er det en principiel diskussion og handler om prioriteringer. Det oplever vi da i hvert fald inden for det sociale område. Der er benhårde prioriteringer. Og så må vi have en grundlæggende diskussion om, altså i bund og grund, så er det jo sådan, at Kulturministeriet i sig selv har bare ikke nogen midler, hvor de kan sige, at idrætssvage grupper, der skal, eller det vi skal understøtte med idrætssvage grupper, det vil vi godt støtte, fordi det går igennem DGI, og det går igennem DIF osv. Men det handler jo i bund og grund om prioriteringen, vil vi lave idræt for udsatte grupper, fordi at
hvis vi kommer hen i det her diskussion om, om det ligger det ene eller det andet sted, vi skal først og fremmest blive enige om, at det er samfundsansvar, så skal pengene jo et eller andet sted nok komme, og så kan vi jo alle sammen blive nødt til at prioritere. Det er vi i hvert fald vant til inden for det sociale område, og det kan jo også være, at de for DGI bliver nødt til det, så kan det være, at middelklassen får lidt mindre. Og for første gang, så prøver vi så simpelthen at få tilført nogle midler til de allersvageste, til de allermest idrætssvage grupper, hvor at der ligger et kæmpe uudnyttet potentiale. Tænk engang, hvor små vi er for håndbold og dansk værestedsidræt, og hvor meget vi får for relativt få penge. Og det kan, altså, det kan blive meget større. Tusind tak til alle paneldeltagerne, og tak til jer for en interessant debat. Jeg synes, vi skal give jer en hånd. Så er der kaffepause. 10 minutter til at give en kop kaffe og komme videre til de spændende sessioner efter pausen.